Allerførst vil vi jo gerne sige tak, fordi du måtte komme. Og så vil vi jo rigtig gerne sige mange tak for rammeaftalen. Det er vi jo rigtig glade for. Og vi er jo glade for, at Verdens Skove er kommet på finansloven. Tillykke med rammen, det synes jeg er rigtig flot, og det er jo en anerkendelse. Det er det også, fordi I har fået lavet en kapacitetsanalyse, undersøgelse, eller hvad der nu fint hedder, som var meget positiv, som sagde, at Verdens Skove gør et godt stykke arbejde og har styr på, hvad I laver. Og det er betingelsen for, at man kan få en ramme. Så tillykke med det. Det er en anerkendelse også af, selvfølgelig, at I bidrager med noget, som ligger pænt og centralt i vores strategi. Og det gælder både vores udviklingsstrategi, det med grøn vækst, og sikre, at vi får en vækst rundt omkring i verden, der samtidig beskytter skovene, naturgrundlaget, biodiversiteten. Og det er også en anerkendelse af, at det, I laver, har en stor betydning for vores klimaindsatser. Jeg har jo kendt jer lige fra I hedder Pentes i sin tid, og har min regnskovsbevis endnu. Nej, det er ikke noget sted. Det sidste, I gav mig, nu gav I jo mig jo et her tidligere, det har jeg derhjemme, der står fint inde på mit kontor. Men jeg købte jo selv et, da jeg var ganske ung, og har altid været inspireret af jeres måde at arbejde på. Men det hænger jo sammen. Altså klima og skov hænger tæt sammen, det ved I. Og hvordan hænger det så sammen med rettigheder? Jamen det hænger sammen med rettigheder også for de mennesker, der bor i skovene. Og det er jo noget af det, som I altid har været gode til at se, at det er ikke kun skoven for skovens egen skyld, det er jo også skoven for de mennesker, der bor i skoven, omkring skoven, og de har rettigheder. Mange steder er det jo oprindelige befolkningsgrupper, som har været, hvad man siger, marginaliseret, sat ud på tidsspor, ikke har haft lige behandling, ikke har haft lige rettigheder og lige muligheder. Og det er jo en vigtig del af det, I laver, og det skal hænge sammen. Hvor meget skov er Danida med til at bevare sig? Danida er med til at bevare en hel del skov, og det gælder både i de bilaterale programmer, som vi har i Bolivia, i Tanzania, i Nepal, i Indonesien, i Kambodja, er der skovprogrammer stadigvæk, hvor vi har direkte fokus på skov. Så har vi en klimapulje, som også sætter fokus på skov og skovbevarelse. Jeg tror, som del af klimaindsatserne vil det være en central fremtidig prioritet. Også fordi det der spiller fint sammen med vores vækst og landbrug. Og der er nogle ting, som kan spille fint sammen. Men det ser vi på. Det kommer i hvert fald på, hvor gode organisationer er til at presse os. Og også til at vise os. Og også til at... ja. Men også hvor gode de er til at demonstrere, at det her for alvor kan være til gavn. Både for klimaet, men også for verdens fattige, for det er jo dem, vi har fokus på i vores udviklingssamarbejde. Der kunne være en større koordinering i Danmarks indsats inden for skov. Altså en national plan for, hvordan løfter vi skov globalt. Jeg tror ikke, vi skal have en særlig skov samlet strategi, men vi skal løfte det i den samlede bæredygtighedsstrategi, vores måde at tænke på i Danmark og vores måde at tænke på globalt i de internationale processer. Så kan jeg ikke lade være med at spørge dig også, hvor skal det så drives fra, den her bæredygtighedsstrategi? På mit område, der er vi jo i fuld gang, altså med vores nye udviklingsstrategi, som netop har det grønne som et meget centralt element. Så der spiller vi jo ind i den samlede bæredygtighedsstrategi, og det bliver rullet ud i landeprogrammer rundt omkring, og skov spiller i en del af dem en fin rolle og har en god placering. Der er jo virkelig positive synergieffekter i at få bevaret en skov og en biodiversitet og skabt en klimaindsats og skabt et levegrundlag for en lokal befolkning. Det kan spille fantastisk fint sammen. Ja, tak fordi du måtte komme. Og endnu en gang tak for at have aftalt. Held og lykke med arbejdet. Jo, tak. Ja. Tak skal du have.